Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Frø. Frø. Frø.
frø. Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Sue. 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 Ur. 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 Dør. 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 Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Sue. Sue. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. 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 Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. Skrigebord.
Skrivebord. Skrivebord. Kridt. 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 Blomst. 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 Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lem. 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 Hånd. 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 Ansigt. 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 Ører. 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 Oi. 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 Nisse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Læm. Læm. Hånd. Hånd. Ansigt.
ansigt, ører, ører, øje, øje, næse, næse. Mund, mund, fod, fod, hals, hals, mad, mad. Kylling, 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 fisk, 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 fisk. Bøf, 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 brød, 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 brød. Æg, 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 kartoffel, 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 kartoffel. Slik, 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 ris, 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 ris. Sukker, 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 marmelade, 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 marmelade. Kylling, kylling, fisk, fisk, bøf, bøf, brød, brød. Æg, æg, kartoffel, kartoffel, slik, slik, ris, ris. Sukker, sukker, marmelade, marmelade,
Vand. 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 Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortæl. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortæl. Fortæl. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje.
Holde øje. Efterår. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Lave. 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 Et hår. Et hår. Et hår. Ben. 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 Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Et hår. Et hår. Ben. Ben. Købe. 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 Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koe. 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 Løb. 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 Spille. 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 Skære. Skære.
Skia. Skia. Skrig. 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 Takke. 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 Købe. Købe. Bage. Bage. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Takke. Takke. Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Svømme. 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 Have på. Have på. Vente. Vente. Fangst.
Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud.
Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Hurtig.
Hurtig. Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Ren. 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 Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. I. I. Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. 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 Bevæge sig. Bevæge sig.
Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Trist. Trist. Sød. Sød. Let. Let. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Ung. Ung. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. Lang. Langsom. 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 Gul. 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 Færdig. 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 Hed. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Farve. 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 Langsom. Langsom. Gul. Gul. Færdig. Færdig. Hed. Hed. Gammel.
gammel grøn grøn sort sort grå grå blå blå farve farve dyr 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 bryst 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 elefant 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 slange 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 delfin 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 våd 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 lav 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 skulder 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 dyr dyr bryst bryst elefant elefant slange slange delfin delfin våd våd lav lav skulder skulder tand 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 tand
Knæ. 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 Albu. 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 To. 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 Tommelfinger. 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 Tilbage. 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 Mave. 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 Tandlæge. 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 Læge. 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 Arme. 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 Tand. Tand. Knæ. Knæ. Albu. Albu. To. To. Tommelfinger. Tommelfinger. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Arme. Arme. Politimand. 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 Brandmand. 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 Familie. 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 Farfar. Farfar. Farfar.
Farfar. Bedstemor. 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 Forældre. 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 Mor. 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 For. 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 Unge. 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 Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. For. For. Unge. Unge. Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Notesbog. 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 Penalhus. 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 Taske. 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 Saks. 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 Blyant. Blyant.
blyant blyant viskelæder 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 tante tante søn søn datter datter nevø nevø notesbog notesbog penalhus penalhus taske taske saks saks blyant blyant viskelæder viskelæder lineal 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 lim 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 morgenmad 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 frokost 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 aftensmad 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 køkken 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 plade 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 gaffel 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 kniv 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 grøntsag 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 lineal lineal lim lim morgenmad morgenmad frokost frokost aftensmad
Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Dyrt. Dyrt. Sokker. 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 Sokker.
Fodbold. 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 Cykel. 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 Sport. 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 Punkt. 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 Spørg. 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 Læs. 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 Prøve. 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 Lagermad. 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 Forstå. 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 Sokker. Sokker. Fodbold. Fodbold. Cykel. Cykel. Sport. Sport. Punkt. Punkt. Spørg. Spørg. Læs. Læs. Prøve. Prøve. Lagermad. Lagermad. Forstå. Forstå. Tænke. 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 Tale. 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 Ros. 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 Ankomme. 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 Lave om. Lave om. Lave om.
Lave om. Drikke. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Tænke. Tænke. Tale. Tale. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. Mailing.
Mailing. Mailing. Tage. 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 Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Finde. Finde. Kontakt. Kontakt. Dyrke. Dyrke. Mailing. Mailing. Tage. Tage. Håber. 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 Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymrer. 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 Søn. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Låne. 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 Håber. Håber. Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter.
Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søvn. Søvn. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Låne. Låne. Råbe. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Børste. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 Råbe. Råbe. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. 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 Passer.
Blæsende. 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 Post. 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 Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Ørn. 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 Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Post. Post. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Ørn. Ørn. Sure. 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 Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. Thirsty. Thirsty.
Thirsty. Begge. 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 Baglæns. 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 Svag. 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 Rundom. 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 Stærk. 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 Sur. Sur. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Thirsty. Thirsty. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundom. Rundom. Stærk. Stærk. Bag. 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 Ret. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Hul. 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 Store. Store.
store store sammen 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 bag bag ret ret sulten sulten billig billig røg røg lige lige hul hul store store sammen sammen roman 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 før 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 fraværende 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 grund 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 sejr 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 formue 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 trin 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 pa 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 sommerfugl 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 tårn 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 roman roman før før fraværende fraværende grund grund sejr
Sejr. Formue. Formue. Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Ært. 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 Hemmelighed. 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 Klar. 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 Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild. Ært. Ært. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Ja. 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 Ja.
Lægge. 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 Stolthed. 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 Bombe. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Besked. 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 Blod. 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 Mønt. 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 Kæmpestor. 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 Jage. Jage. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Besked. Besked. Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. Muskel. Muskel.
Muskel. Tidsplan. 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 Frisk. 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 Helt. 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 Vagt. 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 Hukommelse. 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 Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. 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 Billede. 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 I frygt. I frygt. I frygt. I frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. Indsamle.
Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Dal. Dal. Billede. Billede. Befrygt. Befrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bed. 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 Fly. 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 Helbred. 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 Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud.
hud, skildpadde, skildpadde, modig, modig, bede, bede. Fly. Fly. Helbred. Helbred.